Vinter nummer 2 af Viggo Stukkenberg Ved I, hvad vinter er? I mennesker, som holder lun til huse, hvor I kan flytte jer fra oven til oven og gnide hænderne, mens alle skove suse. Ved I, hvad vinter er? I, hvem den aldrig bragte anden kommer end den, at blæsten løb med eders hat, og at I træf hver sporvogn fuldt besat, og ingen droske, før I fandt jer et hummer. Der er det åbne land, der er de åbne, nøgne, sorte skove, hvor ravn og ule flytter sig på gren og krummer kloen og kan ikke sove. Der er den hvide mark, hvor musen løber om og ser ej føde, hvor sneen skjuler alle jordens frø, og kulden taler hårdt om det at dø, og blæser mus og fattigmand i møde den øde, hvide jord, hvor kun et vissens strå op over sneen knejser, og skoven sortende mod himlen står, som om al jordens hår sig stift i redsel rejser. Drøm ved jer oven i lag blandt byens huse, der lysner sne i nattens stjerneskær, og som var havet, dommedagen nær, hvert skovbryn suser som den sidste sluse.